Her der ser vi, hvordan der bliver ført en skarp kniv ind i den, og så skal vi have skåret lukkemuslerne over, som muslingen bruger til at holde skallerne tæt sammen med. Og som I kan se, så har Sofia prøvet det mange gange før. Der er 2 lukkemuskler. Der er en op ved forparten af den, en lille en, og så er der den store lukkemuskel hernede. Okay, her ser vi den åbnede musling. Her er lukkemusklen, som der er blevet skåret over. Så den ene halvdel her, og den anden halvdel herovre. Her har vi bysustrådene, som når de sidder i kolonier ude i havene, så holder de sig sammen med bysustrådene, sender dem ud og sætter fast på noget, så de ikke bliver taget med af strømmen. Her har vi foden, som når den skal bevæge sig med. Nu se, den er fin og levende, den bevæger foden der. Op for oven her, der er munden at finde, og det er sådan, når den får noget ind her, så har den her, på begge sider her, der har den gællerne, og der kan man på kanten, der kan man se, når tingene de kommer ind hernede, og så bevæger sig hen langs med gællerne og op til munden. Og her er der den med her med bysustrådene, sender dem ud og sætter fast på noget, så de ikke bliver taget med af strømmen. Her har vi foden, som når den skal bevæge sig med. Nu kan I se, den er fin og levende, den bevæger foden der. Op for oven her, der er munden at finde, og det er sådan, når den får noget ind her, så har den her, på begge sider her, der har den gællerne, og der kan man på kanten, der kan man se, når tingene de kommer ind hernede, og så bevæger sig hen langs med gællerne og op til munden. Prøv at lægge den op i noget saltvand, og så skal vi se, om vi kan se gællerne lidt tydeligere, ved de så rejser sig i vandet. Skal vi prøve det? Her kan vi se, hvordan muslingen den har rejst sine gæller op her, og man kan se, at der er 4 gæller. Og det drejer sig om at have så meget overflade som overhovedet muligt til at optage ilt med i vandet. Så der er 4 lange gæller her, nogle fine tråde. For at vise, hvordan transporten sker op langs med gællekanten og op til munden, så kan man lave et forsøg, hvor der man påsætter en lille smule paprika på gællekanten, og så kan man så se, at det bliver transporteret hen til munden heroppe, som der er et lille hul der viser, og så bliver det så fragtet hen her nu. I det her tilfælde, der har vi brugt kongorødt, fordi det er nemmere at se på videoen, men paprika vil være det foretrukne emne til at bruge i folkeskolen, da kongorødt er kræftfremkaldende. Der kan man se, nu begynder det at transportere sig. Det har fragtet sig herfra, og så er der kommet noget herhen, og det fragter sig lige så stille. Når maden er transporteret hen langs gællerne, så kommer det hen til læbeflien her. Der er 2 stykker ind til hver side af gælder, som så transporterer maden det sidste stykke ned til munden, som er placeret her. Her bagved, herunder ved siden af nyrerne, i midten her, der ligger maven, og der ligger hjertet placeret nede under nyrerne, og så ned igennem her og under her, så ligger der gonaderne, og så slutter vi af hernede, hvor der er, at den så kommer af med tingene, og det kommer tilbage ud i havet igen.